Vi står her i dag i Hillerød ved Birgitte Gøje børnehus, hvor Enwave har leveret armaturer og belysning og sensorer og lysstyring til ABC-pavilloner, som står ude for arbejdet heroppe. Og i dag så skal vi ind og programmere hele projektet. Og det vil sige, at jeg skal rundt med iPad'en og indstille alle sensorerne og alle armaturerne. Og det er jo dejligt nemt, når vi arbejder med Coolmesh. Så lad os komme i gang. I dag der skal vi jo snakke om Coolmesh og Coolmesh lysstyring. Og Coolmesh er et lysstyringssystem, der betjener sig af et såkaldt Bluetooth mesh-netværk. Og hvad er så det? Jamen det er sådan set det, at hver enkelt armatur eller sensor har sin egen lille Bluetooth-chip, der snakker med de andre i gruppen. Og alt, hvad der hedder indstilling af armaturegenskaber, sensorindstillinger, det foretager vi alt sammen i appen på en iPad, eller en tablet, eller en smartphone. Det fungerer også på Android. Det vi skal vise i dag, det er sådan set, hvordan indstiller vi alle de forskellige indstillinger i et sådan helt basalt setup. Og når man har oprettet sin account hos Coolmesh og downloadet Coolmesh-appen, jamen så skal man jo ind og lave sit første projekt. Og der klikker man ganske enkelt op i venstre hjørne oppe i toppen. Og så, jeg har en masse netværk lidt herinde, de kalder projektet Networks. Jeg skal så trykke plus, så siger den, jeg kan lave et new network, det er det jeg gerne vil. Så går den så hen og siger, jamen kan jeg vælge de projekter, jeg allerede har? Det vil jeg ikke. Jeg vil vælge et nyt projekt. Og jamen, vi kan bare kalde det, typisk er det jo adressen, man bruger på det byggepladsen, man er på. Så lad os bare sige, at den hedder testvej 1, den her. Sådan der. Done. Og next. Så skal vi lige vælge projektet også. Det er vigtigt, at man lige vinger den af. Så skal man vælge en vigtig rolle herinde. Installatør eller administrator. Vælg altid administrator, for så har du de fulde muligheder for rent faktisk at gøre det her. Så den vælger vi. Siger done igen. Og så skal jeg lige også give det et netværksnavn igen. Og så kunne vi jo vælge at sige, at vi er ude på testvej 1, men det er bygning 1, vi er i. Så skriver vi bygning 1 her. Sådan der. Ja, når man nu har oprettet sit projekt, så vil man jo også gerne tilføje nogle rum og nogle armaturer og sensorer i det rum. Og jamen, det gør vi simpelthen ved, at man klikker på Zones nede i bunden i venstre hjørne, og så kommer man ind, hvor man har projektet, så klikker vi op i højre hjørne på det lille hus. Så kan vi Create New Zone. Vi vælger Others. Og så kan vi navngive den. Man kan jo også tage et billede af rummet, hvis man vil ud. Sådan noget smart noget. Jeg navngiver den her. Sådan, ja. Hvis jeg ellers rammer de rigtige taster, hjælper det. Sådan der. Og så siger vi done. Og så har vi vores nye rum. Så skal vi tilføje armaturerne. Det gør vi på Add Devices. Og der har vi den barre heroppe i toppen, hvor vi kan styre, hvor meget søgestyrke der egentlig er. Det vil sige, at hvis vi har et stort rum og et stort område, som jeg har med mange armaturer, så kan det være forhold at skrue lidt ned for den, sådan så vi ikke kan se dem alle sammen. Så kan man sådan lege lidt frem og tilbage, når man har det rigtige. Og så er det egentlig bare, at vi vælger og se, at der sidder en sensor lige over mig. Og jeg prøver at se, om det ikke skulle være den. Så trykker jeg på Identify. Så skulle den gerne blinke til mig, det gør den også. Og så kan jeg vælge den ud, vinge den af. Så skal vi have tilføjet armaturerne, og der vinger vi simpelthen bare af og nedad. Og så tænker om der er noget, der begynder at blinke i nærheden. Det var der der. Og når vi så har fået alle armaturerne igennem og fået dem tilføjet, jamen så skal vi videre til at foretage selve indstillingerne af, hvad skal sensoren egentlig gøre med de armaturer. Der er både dagslysstyring, der er bevægelse og det hele. Så det er det næste, vi skal til. Ja, men når vi nu har fået tilføjet alle armaturerne i rummet her, og sensorerne selvfølgelig, så skal vi jo så ind og indstille dem. Og nu i det her tilfælde, der er det jo et rum, hvor vi har armaturer med Coolmesh driver, der snakker sammen med nogle eksterne sensorer, der sender et Coolmesh signal til driverne og styrer det på den måde via Bluetooth. Så vi skal ind og indstille sensorerne, for at armaturerne opfører sig korrekt. Så vi starter simpelthen med at åbne den første sensor. Når man ser derinde, så står der allerøverst op, Luminaire Driver Not Supported. Luminaire, det er simpelthen fordi det er en sensor. Så det skal man ikke blive bange for. Vi skal ned på det der motion sensor og indstille bevægelsesdelen. Den er altid født med, at den vælger den zone, altså det rum, man har lavet. Det er altid det, der er kontrolgruppen, eller den styrer. Og det vil sige, at vi kunne vælge her at gå ind og klikke på en gang på Control Object oppe i toppen. Så kan vi vælge, hvad det er for en zone eller gruppe, eller om det er et enkelt armatur. I det her tilfælde er det fra starten af rigtigt nok, det var den rigtige gruppe, vi var i, så der skal vi slet ikke gøre noget. Nedenunder, der har vi så
Sensor on, den skal jo være slået til. Så har vi Detection Range, den er sat til 100%. I nogle tilfælde kan det være fornuftigt nok at skrue den lidt ned. I det her tilfælde vil jeg sige, at det er fint nok at lade den stå. Så har vi alt det, der hedder Hold Time Settings, som er det, man kalder efterløbstid på dansk. Der har vi noget af Fade Time. Det betyder egentlig, hvor hurtigt går tingene over fra det ene til det andet. Den plejer vi ikke at røre ved. Det næste er Sensor Lock-up Time. Det rører vi heller ikke ved. Det, der vi dermed rører ved, det er det, der hedder Hold Time, altså efterløbstiden. Den er født med 20 minutter. I det her pågældende projekt, jeg lige præcis står med her, der skal kunden faktisk bruge 20 minutter, så den ændrer jeg ikke på. Men man kan altså lige tage og skrue dem frem og tilbage her, alt ned til 1 sekund og op til mange timer. Så står der Hold Time Scene 1. Det er, hvad skal den gøre, når den ser bevægelse? Og den er altid fyldt med all on, det vil sige 100% lys. Men nu skal vi have noget dagslysstyring ind her, så jeg skal ind og vælge min dagslyscene, jeg har lavet før. Så den går jeg ind og vælger her og siger Save. Så ved den nu, at når der er bevægelse, jamen så skal jeg afspille dagslyscenen. Så er der Standby Settings. Det er, når der ikke har været nogen bevægelse herinde. Hvad sker der så? Jamen så efter ganske kort tid, så går den ned på 5 sekunder, hvor den så kører på 10% lys. Det vil kunden i det her tilfælde gerne have. Man kunne vælge meget andet. Nedenunder, der har vi så Sensor Mode. Den står næsten altid på auto. Det er også det rigtige at gøre i de fleste tilfælde, så det vælger vi også her. Det vigtige derimod, det er det, der hedder Mode in Priority. Hvor vi har Manual Prior to Sensor. Det er det, der altid står, når man programmerer. Og det skal det kun være, hvis man har sådan et energispareprogram, hvor du skal tænde på kontakten, når du kommer ind, men så skal sensoren kunne slukke, når du ikke længere er der. De fleste steder vil de jo gerne have, at den også tænder, når man går ind og ikke trykker på kontakten. Så der vælger vi Sensor Prior to Manual. Det næste, der hedder Enable Staircase Function, det er både, når man bruger opgang eller korridorer, hvor du kan få lyset til at blænde op efterhånden, som du går frem igennem opgangen. Det er heller ikke relevant i sådan et rum som det her. Så den er slået fra. Og så har vi LED-indikatoren. Det er den, der blinker op i sensoren, når den ser dig. Den blinker rødt. Der er mange installatører, der synes, det er en dårlig idé, fordi kunden ringer efter 2 sekunder og siger noget galt, fordi de ser en rød lampe, så den slår vi fra. Og den sidste, Automatically Sensor Signal when power is restored. Det er, hvis der skal strømsvigt, så vil den, hvis du ikke har det slået til, så vil den egentlig afspille den scene, den var i gang med. Hvis nu havde en efterløbstid på en time, så ville lyset stå og brænde i en time, selvom der ikke var nogen i rummet. Så den er altid god at slå til. For så spørger den lige, er der nogen? Vi trykker Save. Så har den gemt det. Det var indstillingen af bevægelsesdelen. Så har vi dagslysdelen. Der står No Object heroppe i toppen. Og der skal man så ind og vælge en zone eller en gruppe. Og inden vi kan gøre det, i det her pågældende lokale, der skal vi have 2 grupper. En vinduesside, hvor den vinduessensoren sidder, og en skyggeside inde i det mørkere del af lokalet, hvor den anden sensor sidder. Så der skal vi lige have lavet en gruppe først. Vi skal have oprettet vores grupper herinde, og der vælger man så Groups nede i arbejdsbaren nede i bunden. Og så kommer vi herind, hvor alle grupperne, der allerede har lavet, ligger. Så kan jeg klikke på den lille tavle med blyanten oppe i højre hjørne, og så kan jeg sige Create New Group. Og i det her tilfælde, der skulle vi så huske at lave rummet her med skyggesiden også, den der ikke er over vinduet. Så det vi navngiver den lige. Sådan der, og så skyggeside. Og så kan vi nemlig vælge hernede og allerede finde armaturerne med det samme. Så kan vi lige have fat i dem. Der var de. Og så husk, at det er de rigtige, vi vælger. Det kan nogle gange være en hjælp simpelthen at sætte nogle klistermærker på armaturen, hvis det ikke er for mange, hvis man har svært ved at finde det, finde ud af, hvem der er hvem. Sådan der. Så er den sat ind i gruppen. Og så har vi lavet de 2 grupper, vi skal bruge. Henholdsvis skyggesiden og vinduessiden, og armaturen er tilknyttet. Det vi så skal tilbage ind i her, det er, at vi skal ind i Devices, og så finde vores rum igen hernede. Så har vi sensorerne, de ligger heroppe. Og så skal vi jo simpelthen hen og finde ud af, hvem er sensorerne. Så jeg tænker lige, at jeg må gå en gang tilbage, og så lige trykker Identify en gang, og se om der er noget, der blinker nogle steder. Når vi så har fået indstillet sensorens dagslysindstillinger, så går vi ind i det, der hedder Scenes nede i bundbaren. Så finder vi den dagslysindsstilling, vi har valgt, dagslysstyring Open Loop, holder fingeren nede på den, så vi kan få lov til at sige Edit Scene, fordi så skal vi nemlig ind og finde de armaturer herinde og slå dem til derinde i. Og det finder vi hernede. De var her. Og så skulle vi lige huske, hvad det var for nogle af dem. Det var dem her på skyggesiden. Sådan der. Og Save. Og så ordner den sådan set det. Så er den i gang med at sige Setting, og mens den gør det, så kan vi jo gå videre til noget andet.
Ja, når man nu går og arbejder med sådan et lysstyringsprojekt med CoolMesh, så en af de rigtig gode ting ved det er jo, det er utrolig nemt at tilføje en kollega som installatør herude, så han også kan gå og programmere. Han skal bare downloade appen til sin device, og så går du simpelthen ind i indstillingerne og siger, at den installer, og så kan du tilføje ham også. Og når man er færdig med projektet, så kan vi ganske enkelt gå hen og overdrage det til bygherre ved at trykke Transfer. Og det betyder simpelthen, at vi overdrager rettighederne, så det også forsvinder fra din device, altså din iPad eller din telefon. Så skal man ikke tænke på det i GDPR-sammenhæng og den slags, at man har alle mulige kunders projekter liggende. Og det er jo fantastisk rart, når man er installatør. Så det gør alt det til overdragelsesprocessen, gør CoolMesh ufattelig enkelt og sikkert. Alt sammen med en QR-kode. Det er utrolig nemt at tilføje en installatør eller overdrage projektet til slutbrugeren. Man trykker simpelthen bare på Settings hernede, så vælger man Permission Manager, og så har vi 3 knapper. Add Installer. Det er den, man bruger, hvis man har en kollega som installatør, der skal have en adgang til appen og også prøve at programmere. Man kan også trykke Add Subuser. Det er, hvis man f.eks. på en skole havde en pedel, der skulle gå ind og lave småting, men ikke generelt ændre i projektet. Og man kan trykke på Transfer herover. Det er, når man overdrager til slutbrugeren. Så betyder det, at når de har downloadet appen på deres device, jamen så forsvinder det fra din, så snart de har downloadet den. Og det vil sige, i forhold til GDPR og den slags ting, så har man jo ikke længere nogen problemer der. Vi kan lige prøve at tilføje en installatør. Så danner den sådan en fin QR-kode, og det er sådan set den, man scanner. Den gælder i en time. Og hvis folk ikke har fået den downloadet inden for en time, om man så må sige, så kan man bare lave en ny.